har arrangeret en stor konference. Vi har den sidste aften. Vi skal bruge en DJ. Så gennem vores netværk af private venner og bekendte kommer vi faktisk frem til musik-DJ. Og vi må indrømme, at vi er ret sent ude. Vi kontakter ham, og han kommer. Det gig, vi faktisk skal bruge ham til, er en åbningsgig på en kæmpe afslutningsaften. Der er inviteret omkring 500 mennesker, hvor 70 af dem har deltaget aktivt i konferencen. Det vil sige, at vi står med en blanding af, hvad skal man kalde det, galafolk, og vi står med en blanding af folk, der kommer direkte fra gaden og bare skal have en fredag aften i byen. Så opgaven er et eller andet sted at få startet en kæmpe fest, og jeg må sige, at jeg er meget imponeret over musik-DJ's evne til at komme så hurtigt, som de gør, stille op, have en god sætliste med og give os starten på en rigtig god aften.